Tak for det, og velkommen statsminister, velkommen Lars, også fra Venstre side. Og tak til alle mine udmærkede danske kolleger for at have startet valgkampen her i rummet. Det synes jeg, der er rart at blive mindet om. Vi nu er i gang. Jeg vil egentlig pege på det, der optager mig en hel del. Jeg skal ikke gentage nogle af de mange spørgsmål og kommentarer og emner, der er blevet bragt op, som jo også er valgkampsemner, men bare pege på, at meget af den debat, der foregår, så bekymrer lidt, er en debat, som jo, det kan man også høre illustreret her, er en debat om mere eller mindre. Der er også der er et par af mine kolleger, der ligesom har fået gjort til spørgsmål om mere eller mindre EU. Hvilket jo er en forfejlet, helt igennem forfejlet præmis for en samtale. Så jeg kunne godt tænke mig, at du statsminister måske ville sige et par ord om, at det jo måske i virkeligheden handler om et bedre EU, og ikke mere eller mindre EU. Hvis du kunne elaborere lidt på det, synes jeg, for det synes jeg, at debatten fortjener, inden alle går i den sædvanlige selvsving med at gøre det til et spørgsmål om mere eller mindre EU. Og så en enkelt bemærkning til hele den diskussion, der i øjeblikket kørte om forordning 883. Jeg synes, det er helt rigtigt at understrege, at vi har en særlig forpligtelse her i huset, fordi vi jo netop er i en situation i rådet, hvor det ikke nødvendigvis er særlig hjælpsomt, det der foregår. Så hvis du måske kunne uddybe det, den situation, der er, for at kunne gøre det klart også for andre medlemmer af huset her, at vi har en særlig forpligtelse til at sørge for, at den ikke skrider fuldstændig af sporet, den debat. Tak.